Felter.dk, de er ude og prøve e-mountainbikes, og det er noget, vi vil have fokus på de næste par uger og måneder faktisk, fordi vi vil lave et helt tema om elcykler. Elcykler bliver mere og mere populært, men er det snyd? Hvad er fordelene ved det? I dag har jeg taget min programmør med, Christoffer, og jeg har taget journalist Mathias med, og de har ikke været vant til at cykle med os, når vi har kørt i firmaet, men i dag har de været med, fordi at de er blevet udstyret med elcykler fra Trek. Så kommer det elektriske kavaleri. Det er kun de orange cykler, der er elektriske. Og de flyver jo simpelthen op. Hvordan har oplevelsen været lige i førstehåndsindtrykket? Det har været sjovt. Relativt nemt at følge med, heldigvis. Ja. Hvad siger du, Christoffer? Ja, det har været skide sjovt. Det er første gang, jeg prøver en mountainbike, så det har bare været kanon.